Åge Heide udelukker ikke, og Kasper Dolberg kan nå at spille sig ind i VM-varmen, nu hvor han er ved at være tilbage fra en skade. Kasper Dolberg har siddet ude for Ajax i et par måneder og er derfor ikke med i den landsholdstrup, som i den kommende uges tid møder Panama og Chile. Landstræner Åge Heide har i stedet udtaget 7 andre angribere og har forklaret, at det antal formentlig skæres ned til 6 til VM-truppen. Det betyder dog ikke, at Dolbergs løb er kørt i forhold til VM. Man skal ikke udelukke noget som helst, og han må meget gerne komme i spil. Det kommer an på, hvor hurtigt han kommer tilbage og spiller på et Ajax-mandskab, som måske ikke er så godt som det i fjor. Vi kender ham, og vi kender hans kvaliteter, så vi regner med, han får muligheden, når han er frisk og klar igen, siger Heide til BT20. Og i Dolberg fik spilletid i 3 af Danmarks VM-kvalifikationskampe, og han scorede et enkelt mål. Stream Danmark, Panama PUS